Jamen, jeg tænker, at her i koret, i forhold til at kunne noget, handler bare om at ramme tonerne. Og kunne lige at synge, så skal man ikke kunne så meget mere, fordi her i koret, der lærer man rigtig meget. Det er jo at indgå som helhed. Det er ikke egoet, man fokuserer på. Man lærer at give plads til hinanden. Nogle gange har vi sat sig sådan noget, der er delt meget op i mange stemmegrupper. Ja. Det synes jeg også, man lærer helt vildt meget ved. Så man ligesom også lærer at, sådan at holde sin stemme. Men også ja. Ture at stå for sig selv, når det skal til, fordi der er også nogen, der får soloer en gang imellem. Det er jo fed træning. Det er fedt, at man får løn for egentlig at træne til jeres øl. Det er jo mega nice. Vi har to korledere, og de hedder Christian og Christian. De er gode til at skabe den her gode stemning i koret. Ja, man kan godt mærke det. Altså, det er vigtigt, at det er fedt at komme til kor, og det er også hyggeligt, og man kan lave sjov med hinanden, og kan grine sammen, når vi laver tosset opvarmningsøvelser, og man ser lidt dumt ud. Samtidig så er de også gode til at holde koncentrationen, så de er gode til at få det seriøst ud af opvarmningsøvelserne og give os nogle redskaber, vi kan bruge til noget. Og de er rigtig gode til at hjælpe hinanden, og de har begge to rigtig mange idéer. De er fagligt dygtige, og vi synger mange af de ting, vi selv har komponeret os. De laver mange motetter selv, så der er hele tiden udvikling, der er hele tiden nogle nye ting. Og musikken var mega fed også. Ja. Altså, det er sjovt at synge. Det er også fedt, at det, selvom det er hyggeligt, så er der noget. Der er nogle forventninger til os også, som korister, og at vi også skal være motiverede, og vi skal udvikle os, og vi skal komme til tiden og opføre os ordentligt. Ja, altså, at det ikke bare, det går ikke op i fis og ballade. Jeg har i hvert fald lært rigtig meget af de to. Jeg synes, at vi er med i den nyskabende del af Folkekirken. Vi er med til at synge en masse nye sange, som vores organist Christian Præstholm, han skriver. Han er meget produktiv komponist. Så har vi et upcoming projekt med en CD, fordi at Christian Præstholm, han har lavet en masse satser, som passer til forskellige dele af kirkeåret, og vi så synge. Christian, han er også med i den her nye salmebog, der hedder 100 salmer. Vi synger stadig salmer for den. Jeg synes også, det er sjovt at synge nogle af de nyere. Vores egen Anne, organist Christian Melchior. Han er også en rigtig dygtig mand, og han er blandt andet begyndt på noget nyt, hvor han for eksempel tager en popsang, og så ændrer han i den, så bliver det bare noget super fedt og anderledes. Det er måske lidt uventet, men det fungerer rigtig godt, og det er bare rigtig fint at også gøre noget, der er mere folkeligt. Det er jo også nyskabende, det behøver ikke være skær i ørerne moderne musik. Det kan også bare være folkelig pop. Så fik jeg også lov til at stå for opvarmningen. Bare lige for at prøve det, for at se, om det kunne være noget for mig at være dirigent og sådan noget. Ikke bare sådan i kor en enhed, men vi også altså en masse forskellige individer. Meget rummet sted, og der er plads til alle, og der er plads til at drømme. For mig er det sociale, jeg skal være. Jeg har fået venner med, og der er nogle folk at kende, som man virkelig kommer til at blive afhængig af. Det er endda så godt, at gamle korister kommer tilbage for at være sammen med os. Vi er jo så meget sammen efterhånden. Ja, altså, jeg synes, vi bliver gode til at skal vi mødes og til den her koncert. Lave noget spisning inden, eller spise noget der, efter. Så har vi nogle rigtig hyggelige sammenkomster, også uden for kirken, hvor vi blandt andet tager ud og hygger os sammen om aftenen, eller holder nogle fester sammen. Julefrokost hver år. Vi tager altid ud og bowler. En anden grund til også, det er rart, det er, at vores korleder også gør det rart for os. De er også med på en masse pjat og sjov, og de tager også med, når vi holder julefrokost og når vi er ude og bowler. Generelt er det bare mega hyggeligt at være sammen med hinanden. Vi har det utroligt godt, selvom vi er forskellige. Vi har også forskellige aldre, men vi kan bare mega godt med hinanden. Folk er søde og hjælper hinanden, hvis der er brug for det. Der er ikke noget problem at være ny. Man bliver taget imod, og der er ikke sådan en gruppe, du ikke kan være en del af. Det er ikke sådan noget, man skal være bange for. Det er meget venlige og imødekommende. Og vi er skide søde alle sammen. Har det bare rigtig sjovt også, når vi holder pause. Både når vi er til gudstjeneste, når vi har en pause der, hvor vi snakker og pjatter og spiller også kort af og til, og så får I okay. Så drikker vi rigtig meget kaffe, altså kaffe på kanten. Der er en kommer man for koret, men man ender på at blive her for det sociale. Udover korprøver, så har vi også koncerter, huskekoncerter og julekoncerter her i kirken. Det er nogle meget intime oplevelser i det her stemningsfulde rum. Andre oplevelser, det er så til de her koncerter, der er sådan nogle kvartet engang, men hvor det er en for hver stemmegruppe, der synger. Så bliver lidt mere stille og roligt, lidt mere intimt også. Der er også muligheder for at blive udfordret lidt ekstra solist. Så tager vi også til andre kirker og har koncerter. Og koncerter sammen med andre kor. Ja, det har vi også haft, hvor vi sang til Open by Night, hvor vi stod udenfor, og det er hyggeligt. Individuel udvikling, det er der rig mulighed for her i Sankt Mortens Kantori. Efter behov, så har vi haft noget node i organisterne, der har haft det et par gange. Det er ikke et krav at kunne læse noder for at synge i Sankt Mortens Kantori, men det er meget rart at få lidt kendskab til det. Og så er det også noget, vi arbejder med løbende. En gang imellem, så tilbyder de, at vi skal have en individuel stemmeprøve. Og så hører de lidt, hvordan man synger, og så giver en konstruktiv kritik, hvad man kan gøre for, at man kan
dygtiggøre sig. Det er jo sådan en måde at kunne arbejde med sig selv på. Det er noget, man vokser lidt med, og man gør lidt mere spring ud i det. Og sådan, at hvis man også har været i koret mange år, så de måske også har lidt en idé om, hvor man ligger nu, forhold til, hvad man gjorde måske for et år siden. Det er også rigtig rart, at de ligesom følger op på en, og man hele tiden videreudvikles.